Kostbæk. Man må ikke dumme sig i starten, det gør de her, det selvfølgelig Marcus Albæk, der svarer maksimalt igen på Brøndbys føring her. 1-1. Ja. En svensker endnu en gang. Igen timingen her for denne her meget erfarne svenske spiller, der bare kan det her, ikke også? Bo Svensson går med Albæk. EJ Albæk, og så er scoringen der. Marcus Albæk gør det til 2-1 for FC København. Efter bandespil med indskiftet Peter EJ netop kommer på banen i stedet for Alvaro Santos. Det er rigtig godt, det der. 1-0 til FC København. Målscorer Albæk. Og igen skabt på flot kantspil af Silberbauer. Og han har altså sammen med Lars Jakobsen lagt tryk på den her højre kant. Altså på FC Midtjyllands venstre kant. Venstre bak. Silberbauer. Der kommer Albæk og mål. Vi så ham ikke ret meget indtil denne sekund, men så dukker han altså lige pludselig op og scorer sit første ligamål i sæsonen, Marcus Albæk. Helt forleden mod Lars, og nu igen. Ja, men det er et supermål, altså. Hvis man husker, hvordan Morten Nordstrand ikke fik hættet til bolden i første halvleg hårdt nok. Det var en situation, hvor Morten Nordstrand kunne have taget. Så er der første gang, når de får en stor chance, jamen så ligger Albæk den ind. Lars Jakobsen ind til Albæk. Det er et klassemål. Et fantastisk indlæg fra Lars Jakobsen, og så kommer han bare løbende fra en dyb position og flugter den behersket. Jo, men prøv lige at se, hvor passivt det er. Det er næsten ligesom, vi sidder her og kigger på indlægget. Sådan virker det også, som om Esbjerg spiller gør her. Det er et utroligt frem. Det er igen Niklas Jensen med frisparket der. Lægger godt den over mod Hangeland og Gravgaard. Der kommer op. Og så står der 1-0 til FC København. De har tre store chancer i rap. Gæsterne her på Vestegnen, og så står der altså 1-0, og så er det måske på vej mod det mesterskab, som de gerne vil have fejret i weekenden. Det er nærmest et værk, Niel, og det han vælger i den situation. Og det er en første takker, og så er FC København på 1-0. Og det ser vi altså netop pludselig situationen, der opstår efter en standard situation, og det er virkelig en god detalje, han disker op med det her, Marcus Albæk. Og så er han altså op på siden af Alvaro Santos igen på topscore-listen. Ja, det kommer netop efter det frispark. De får ikke samlet Albæk op, fordi der er en forsvarsmur. Fantastisk fremlæg af Tobias Linderoth, og prøv at se den hele flugt, der er halvliggende hele flugt, der er i medløb. Det er høj klasse, altså. Lars Jakobsen tager Jørgens Park. Kommer egentlig fint op til den, Gravgaard. Og til så! Og så kommer bolden! Marcus Albæk prikker den det sidste stykke af FCK. Er foran mod Manchester United. Der kom en chance efter en dødbold, og Albæk scorer det første mål i klubbens historie i turneringen her. Men lad os se her engang. Her kommer den. Og der kommer Albæk, så se der. Det er der, Hjalte Nørregård får udseende. Sparker den første gang i Tipper Hodgson der, og så kommer Albæk ind med målnæsen. Det er fantastisk. Det er skønt. Ikke rent sparket. Det er svært at sige det. Den er pivhammer, du rent den målnæse, der. Målnæse, sådan er det. Der er Brede Hangeland.
er godt nu, FC København. Der skal Grønkjær holde farten. Mod Albæk. Ja. Masser af plads, og Saxe sparker! Tak skal du have, Stort! Så er der altså noget mere godt til fodbold i februar. Du er den hvide brasilianer. Det skal jeg lige love for. Den fejrer han ikke længst nok. Men det er altså godt her igen. Den har jeg ikke set siden Zuma lavede noget lignende. Og ligesom jeg beder Grønkjær om at sætte far, så lægger han en mønsterafløring. Og det der, det er jo fremragende teknisk hvad. Keeperen når slet ikke at reagere. Det er en vaskeægte perle, han laver, Albæk. På sin landsmænd. Det er for fejnsmækkerne. Og Mikkel Jensen kan kun se til. Han går helt derovre i hjørnet. Og det er bare blive ved dernede i vognen. Vi kan godt tåle at se den på gang til. Det er fantastisk. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.